vi skal ud på et rumeventyr! Hvorfor er der ingen, der kan svare på vores spørgsmål? Sig mig det, univers! Hvad er meningen med livet? Hey, venner, hurtigt! Jeg tror, der er en, der har brug for et kosmisk svar. Lad os forklare meningen med hans jammerlige eksistens for ham i form af en feel-good-sang. 1, 2, 3. Når du tror, du har problemer, og dit liv er fuld af tvivl, så husk i denne sammenhæng, dit liv det tæller ikke. For dig er bladet ganske småt, men for en myre kæmpe stort, det er svært at være neutral, men nu er vi jo blevet spurgt. For når man har problemer, om de store eller små, så sæt det hele i perspektiv, dit lille usle liv. Slap af! For når man har problemer, om de store eller små, så sæt det hele i perspektiv, dit lille usle liv. Se, solen gør os alle små, ham kan vi ikke overgå i vores eget solsystem. Større bliver et problem. Mælkevej. Galaksen. Og så et univers. Se, det er dem, vi kender her, og er større end dig og os. Du lille og diminutiv, tydelig et stænk. Og på den sten, der er du kun et lille bitte plant. Dit liv, det varer 100 år, hvem ved, hvad du nu får? Men her er de små 100 år, et lille bitte glemt. Så når du tror, du har problemer, og livet fuld af tvivl, så husk i denne sammenhæng, dit svage lille bitte mikromager, nytteløse, kedelige, dumme, ørkeløse, elendige og ynkelige liv tæller bare ikke. Vi bevæger os! Se! Så nu? Det aner jeg ikke, Stump. Kretzi? Wow! Rumbiler! Wow! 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 De her ting, der er svære at styre. Jeg ved, min skæbne nu er sand og skæld. Hey, rummand! Hæ? Far? Ha, det er totalt gagag, Finn. Hvad laver du herude? Svæver til min grav. Skud dig og red mig! Beklager, mester. Bassen her gør, som den vil. Det mener du bare ikke! Jo, seriøst, se. Hey, grib den fyr der! Se, jeg flyver bare max tilfældigt omkring. Det er ikke tilfældigt. Jeg har koblet min intention med universet. Du har hvad? Oh, vent! Jeg har en idé. Har du? Her, tag fat i den her. Ja, det er okay. Du har handsker på. Åh, ja. Er du okay? Ja, tak far. Tak univers. Kaptajn Zogbo, 4-1-1-4-3-2-1-1-1-4-3-4-4. Raven, jeg er din far, mand! Hvorfor er I klædt ud som vagabunder? Vi er betagende rumcowboys, makker. Lige præcis! Vores moralske kompas peger ikke just nord, men vi gør altid det rigtige, når tiden er inde. Lad os nu komme ud på vores topfede rumeventyr. Med lasersværne og de magiske rumtrollmænd! Howdy! Det her er ikke sådan et slags rumeventyr. Det her er en rolig, tankevækkende rejse på tværs af kosmos. Hvorfor vil du vække vores tanker? Den anden slags rumeventyr lyder langt sjovere. Det er det også, men det er alt for spændende for mig. Hvis man lærer det i en galakse, ikke så fjern borte. Nu kan du give dig, men tænk, at ingen rammer mig, på trods af, hvor langsom og akavet jeg er. Lige siden har jeg foretrukket min rumeventyr rolige, ordentlige,
og meget regelrette. Ingen kan gøre en rumrejse kedelig som dig. Tak, Raven. Og nu, tag jeres seje rumhelikopter på.